Vi har nået vores mål, og vi er blevet enige om, vi er nødt til at flytte ud. Vi har brug for vores eget sted. Hvordan vi får det, det ved jeg ikke, men det sagde hun. Så hvad er vores nye mål? Vi har ikke nået mål, vi har brug for vores eget sted snart. Vi har brug for vores helt eget sted. Det ved jeg ikke, hvad er vores mest populære serie i gang. Og vi har brug for vores eget sted. Hvordan finder vi vores eget sted? Jensen gav mig flere kort at vælge imellem. Okay. Fedt, vi er blevet inviteret til noget. Det var dyrt. Så den 10. skal vi afsted. Okay. Hjælp. Hvad er jeg gået med til? Hvad er det her? We have to invite to the presentation of new building and bling bling metal common for accounting on your system of gods. Vi bliver inviteret til noget, jeg ikke ved hvad. Fuck. Your friends like that you're not even saying what you're saying. Ups, fast move. Begynder at skrive lidt til mine venner igen. Og nu er der beepet igen. Hej, hvad vil du nu? Vil du så holde op med at bruge min computer? Yes. Så kontakter vi mine venner. Jerry, min ven. Jerry for satan. For diven. Alle mine venner. Jeg sidder i sådan en skød telefon. Hashtag unlocked. New cards. Clothing shop. Yes. Min computer gik i stykker igen. God damn, nu skrider vi. Jeg har stadig ikke købt noget nyt tøj. Skal jeg købe mig noget pænt tøj til når vi skal til de her events? Sådan en kjole eller sådan noget. Det ved jeg ikke om man kan i det her spil. Bum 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 sit. Ah. Welcome to the presentation of bling bling metal. Yes. This is an RPG game and will be released for whole PC. It's a
Listen, but I can do anything. The premise of the game are giving us a score of good. This place could be a fatty. Must have told the earth. Okay, that's another one. Den her måde, man klapper på. Yay! Pis fedt. Okay. Er det Jerry? Jerry! Det ligner dig. Jerry, min ven. Leonardo. Hvad så, Leonardo? Jeg har set din profil. Bla bla bla. Kan have kaldet rødt, jeg tror. Så alle dem, der er her, det er YouTuber. Okay. Tror de bliver inspireret af Sims, når de kommer til at snakke. Det er bare bla da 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 da. Nu er det med Leonardo. Har du også lyserødt hår, lad os være venner. Marie. Du skal robotter. Lad os posere for pressen. Det gør jeg godt. Vi laver en vlog. Sådan her laver man en vlog. Fordi vi er ude nu. Det kunne jeg godt lige have vidst til at starte med. Ej, hvor vildt. Det er en vlog. Nej, hvor fedt. Lad en lock. Sådan man gør. Så laver vi vores vlog nu. Fedt. Lock et party. Fedt. Lad en vlog. For satan. Technical comments. Så man skulle du ikke på arbejde, eller? Work. Go for satan.
Lad en lock. Woo! Hi. Han vil du så svært, man kan gå til fejl, hvad så? Ja, jeg bruger lige computeren. Kan du ikke bruge min Nej, jeg har sgu nok ikke noget, du kan spille på. Det har jeg næppe. Næppe-snippe. Skal jeg noget nyt at lave? Ny spil. Gav ikke ret meget. Nå, du er ikke populær, du er ikke populær, du er ikke populær. Jeg har ikke nogen populære spil. Jeg har en neutral en. Jeg har brug for en konsol. Det er fandme dyrt. Vi har nok til at lave noget. Der har vi. Super. Så var tvinerne. Prøv lige at se, hvor fedt det hele passer sammen, mand. Så publisher vi. Vi har en lejt til tiden, så jeg kan en. That's great. Alle mine nye. Skal jeg skaffe dig også nogle flere penge? Jamen, den er oplevet, så kan vi lige gå på arbejde en gang. Ja ja, du bruger bare min konsol. Så kan du lade være med at pille ved min computer hele tiden. Den var ikke særlig populær. Fordi et spil er gammelt, så er det ikke godt at lave en first impact. Okay. Okay. Gør det ikke nemt for mig mere. Kan jeg godt mærke. Nu begynder det at blive lidt, lidt svært. Jeg kan mærke, det her det er ikke så nemt, som jeg troede, det ville blive. At være YouTuber er faktisk... ikke så nemt, som man nu går og bilder sig selv ind.
Kastet mig lige ikke helt vildt med. Den der biblede, der kommer nu, ikke? Okay, fair. Så render jeg ned ud af mit rum. Så er det op. Jeg skal opgradere noget. Jeg skal opgradere webcam. Webcam, det er skød. Jeg har den der. Jeg skal noget endnu bedre. Grunden til, at vi gør det, er fordi den der op, det er så low resolution, at det er dårligt for min video. Og det går ikke. Det går ikke. Jeg skal styr på det. Jeg skal styr på det, hvad vi laver. Næste. Den der. Næste. Happy expression. Næste. Goddammit. Level up! Jeg ved det. Jeg ved det. Jeg er så god. And what's meaning? Der er ikke en, der bare har to. Der er en, der har det samme. Det skal nok gå! Vi skal nok gå hen og blive de største YouTuber. Hvad er det, jeg klikker på? Ved jeg. Nu får jeg min egen pokkers lejlighed. En cola, så er vi klar igen. Bum. Det er en god video der, jeg kan mærke det. Det bliver fedt det her. Den bliver god. For satan, hvor bliver den god. Jeg tror faktisk, at det bliver den bedste video, vi har lavet. Så skal der selvfølgelig lige komme en copyright. Prøv lige at smække alting ind her, undtagen copyrighten.
lad os se. Kan vi få det her til at passe sammen? Kan vi have dig? Du har en. Du har en. Har vi to nede i bunden? En af dem? Nej. Okay. Så må vi jo... Den der, den passer fuldstændig sammen. Det gør den der ikke. Nu går sådan her, så passer den nogenlunde sammen. Du bruger bare min computer, jeg skrider. Ses! Så tager vi til endnu et event. Kung Fu 3, det ligner en bilspil, det der. Det spil skal vi have færdigt, og så skal vi bare... Kung Fu 3D. This is a racing game that will be released for Microsoft Xbox. It's robot. Sit. Nine kid. The previous is the game giving us a score. Okay. Super. Vi har ikke en sitbox. Vi har sådan en setbox. Åbenbart. Jeg skal åbenbart have sådan en setbox. Er det så fedt med det der med, at lige undgår alle de der copyright claims, der kan komme i det her spil? Ved lige at ændre ting en smule. Vi laver lige nogle bekendtskaber. Men ved I hvad? Vi ses i næste episode, folkens.